Kunne du godt tænke dig, at de Excel-ark, du udvikler, var brugervenlige og flotte og professionelle? Så er vores kursus Formatering det helt rigtige for dig. Du lærer at blive en ren Picasso i Excel på bare 3 timer. Mere specifikt lærer du, hvordan du styrer brugerens øjne ved hjælp af teknikker som celle- og skriftfarver, kanter og gitterlinjer og en forståelse for, hvad god og dårlig formatering er så lærer du at formatere tal og tekst, så det er mere overskueligt at kigge på dem. Du lærer også at bruge betinget formatering, som altså er en automatisk form for formatering, og som gør dit liv noget nemmere. Kurset består af 36 lektioner, som hver tager cirka 5 minutter at gennemføre. Hver lektion består af en video og en øvelsesfil, så du kan prøve det, du lærer. Udover øvelsesfiler er der også opgaver, som tester dig i de emner, du lærer i kurset, men i nogle andre scenarier. Og får du problemer undervejs, så er supporten kun et klik væk, og vi svarer dig samme dag. Når du har gennemført kurset, er dit kursusbevis klar til download. Du kan altid se kurset igen eller fortsætte med et af vores mange andre kurser i office -pakken. For at få adgang til formatering og alle vores andre kurser, skal du have et proximo medlemskab Lige nu kan du prøve et Proximo medlemskab gratis i 7 dage. Derefter koster medlemskabet 399 per måned. Der er ingen binding eller opsigelsesfrist på medlemskabet, og det er super nemt at opsige det online. Og hvis du siger det op under din gratis prøveperiode, så har du ikke betalt en krone. Men når du først er kommet i gang, er jeg sikker på, at du har lyst til at lære endnu mere. Så klik på knappen og start din 7-dages gratis prøveperiode nu. Jeg glæder mig til at byde dig velkommen.